forventninger til børnehåndboldsymposium? Jamen, det er, at jeg bliver klogere. Klogere på, hvordan man træner børn, hvilke øvelser jeg kan sætte vores egen børn til at lave. Måske også tage det med i min egen træning. Blive en bedre spiller selv. Jeg har fået nye idéer, nye træningsmuligheder, inspiration og nogle nye lege, vi har siddet og udviklet videre på, så det er helt fantastisk.